Okay. Van Hoffs ligning, det er en den sidste af de termodynamiske ligninger, vi skal udlede. Og det er en kobling af to ligninger, vi allerede har kigget på, nemlig at den molære standardentalpi, gibsfunktion, er lige med den molære standardentalpi minus T gange forskellen i den molære standardentropi, og at den molære gipsenergi er lige med forskellen i den molære standardgipsenergi plus RT ln til Q. Og vi ved, at for Q lige med K, altså når vi er ved ligevægt, så er gipsfunktionen lige med 0. Og det medfører så, at vi kan omskrive det her til, at 0 er lige med den molære standard gipsenergi plus RT ln til K. Hvis jeg flytter lidt rundt på det her, så får jeg det ensbetydende med, at minus forskellen i den molære standard gipsfunktion, gipsenergi, er lige med RT ln til K. Hvis jeg så indsætter denne her i den her ligning her, så medfører det, at minus delta H standard, det er stadig den molære, minus T gange ændringen i den molære standard entropi er lig med RT ln til K. Så skal jeg jo starte med at gange minus ind, egentlig den her parentes, minus forskellen i den molære standard entalpi plus T gange forskellen i den molære standard entropi er lig med R gange T gange ln til K. Så dividerer med R gange T på begge sider, så får jeg noget, som kun indeholder K på den ene side, og kun indeholder vores termodynamiske størrelser på den anden side. Det vil jeg gerne have. Så står der minus delta H standard divideret med R gange T plus T gange delta S molære standard, altså standardentropien, divideret med R gange T. Der kan vi se, at vi kan forkorte noget her. Der står T både i tæller og i nævner. Så det er altså lige med minus og ændring i den molære entalpi, divideret med R gange 1 divideret med T. Det må jeg godt. Jeg splitter bare lige min brøk lidt op. Plus forskellen i den molære standard entropi divideret med R er lige med ln til K. Det kan jeg godt lide, fordi nu synes jeg, at det her begynder at ligne ligningen på en ret linje. Hvis jeg vender den om, så står der jo altså ln til K er lige med minus den molære standard entalpi divideret med R gange 1 divideret med T plus forskellen i den molære standard entropi divideret med R
Og her kan jeg jo så nede under skrive, at hvis f af x, det er ln til k, så er det lige med a, det er altså det her, x, det er den der, plus b. Det vil sige, at vi kan nu plotte vores data, og ud fra et plot, hvor jeg kender ligevægtskonstanten, og jeg kender temperaturen, hvor ligevægtskonstanten er fundet, ja, så kan jeg få et eller andet plot. Og alt efter, om det er en eksoterm eller endoterm reaktion, det er jo der, hvor entalpien skifter fortegn, så vil hældningskoefficienten være enten positiv eller negativ. Nu tegner jeg det for en eksoterm reaktion. Så kan vi se her, at hældningskoefficienten må være minus ændringen i den molære standard entalpi divideret med R. Og skæringen her må være lig med ændringen i den molære standard entalpi divideret med R. Entropi. Sagde jeg entalpi. Jeg mente entropi. Jeg kan godt lide rette linjer, så jeg kan også godt lide van Hoffs ligning. Og det er den, vi har udviklet her. God fornøjelse. God fornøjelse.